Hej, jeg hedder Mikkel Frisholm og har firmaet Frisholm, hvor jeg laver Frisholm chokolade. Og Frisholm chokolade, det er bare dejligt. Jeg begyndte at arbejde med chokolade simpelthen fordi, at det var for spændende at lade være. Jeg mødte nogle super spændende mennesker i San Francisco for 13-14 år siden snart, som lige havde startet en lille chokoladefabrik, der hed Scharfenberger Chocolates. Scharfenberger Chocolate Maker, tror jeg underkøbt det hed. Og jeg var tænkt, gud, kan man det? Og blev gode venner med de her mennesker, og var ude at se deres chokoladefabrik. Og var dybt fascineret af hele processen og ideen bagved det, og det var nyt. Og så arvede jeg nogle penge, og så købte jeg en palle chokolade af den, og tænkte, den gode chokolade, den skal vi også have i Danmark. Og derfra, der spirede tanken om at lave min egen chokolade frem. Og jeg havde den, og har havde den i mange år, før at forsynet lige pludselig ringede til mig. Om man så må sige, så ringede den ene af de to stifter over fra Scharfenberger Chocolates, Robert, han ringede til mig. Og så er Mikkel, der er en dansker herovre i Mexico, som har et fantastisk spændende kakaoprojekt her i Honduras, som jeg er med i, og han skal til at starte noget op i Nicaragua. Han ringer til dig, fordi jeg tror måske, han skal bruge noget dansk hjælp på en eller anden måde. Ja. Og der er en længere historie omkring det, men lad os bare sige, 3 uger senere, så ringede han. Den gode mand fra Nicaragua, der ringede til mig, han hed Frank Hohmann. Og han spurgte mig, Mikkel, hvad gør jeg? Jeg skal bruge en dansker til at være den danske ende af Danita-projekt, som jeg er ved at starte op herovre. Og det skal gå stærkt. Og hvem er der? Og vi snakkede kort om, hvem der var forskellige chokoladefolk i Danmark. Og han spurgte ind til, hvorfor var det egentlig, nu han ringede til mig. Han havde fået mit nummer af Robert fra Scharfenberger Chocolates. Og så forklarede jeg ham, at jeg jo importerede chokolade. Nå, så har du jo også noget med chokolade at gøre, så kunne det jo godt være dig. Og 5 minutter senere, så sagde jeg top. Og så havde jeg min egen kakaobønner. Lidt senere, ikke lige på dagen, men ja. Lige pludselig, så havde jeg faktisk det aller vigtigste i en kakaoproduktion. Og jeg havde faktisk noget, som der var ingen andre i kakaoproduktionen i den store verden, der havde. Jeg havde faktisk nogle meget, meget, meget unikke kakaobønner. Adgang til dem om indflydelse på, hvad for nogen det skulle være. Det var det hele projektet gik ud på. Det var at vælge de rigtige kakaobønner i første omgang. Så startede Danita-projektet i Nicaragua. Og hvad går det egentlig ud på? Hvad er det, vi gør, som er så specielt dernede? Og hvad er det, vi gør ved kakaoen, som gør, at min Frisholm chokolade og dem, der senere også vil få adgang til de her bønner, hvorfor de vil få så pragtfuld chokolade og kakao ud af det. Det er helt specielt, det er først og fremmest, at vi er nok nær, hvis ikke de første, så noget nær de første, der arbejder med at få smagen frem i chokolade. Der har været masser af arbejde med kakaotræer i verden før, men det har været ligesom andre afgrøder. Man har arbejdet med høj ydelse, og få den endnu højere, og man har arbejdet med, at planterne bliver mindre syge. Smag har været sådan nummer 5 eller 6 eller 10 på rangstigen, hvis den overhovedet har været en del af ligningen. Det her det er første gang, hvor man har gået ind helt sensorisk, man har smagt på bønderne og sagt, at det her er noget, vi smagsmæssigt kan bruge i vores ligning. Det er jo noget, man har gjort med kaffe de sidste 30-50 år. Noget, man har gjort med vin de sidste 200 år, hvor man smager på druerne og siger, at det her det er godt. Den her vil vi arbejde med. Det gør vi nu med chokolade, som nogle af de første. Det er jo ikke, at man ikke har arbejdet med smag før, men det har været meget mere tilfældigt, og det har været, hvad man nu havde der, har man prøvet at få det bedste ud af. Her der har vi gået og sagt, kan vi finde de gode, i citationstegn, druer her, kakao? Og det kunne vi. Og det er jo så første skridt i at få god kakao. Næste skridt, når man skal lave god chokolade, jamen, og det aller vigtigste tidspunkt i kakaoens vej til chokolade, det er fermenteringen af kakaobønnerne. Og fermenteringen af kakaobønnerne har vist sig været endnu vigtigere. Bare her for få måneder siden,
her i slutningen af januar i år 2012, der var jeg i Honduras, og så smagte jeg den nøjagtig samme kakao, plukket samtidig, begge fermenteret lige længe, og den eneste forskel, der var på de her to kakao, portioner, det var, at den ene, den var vendt en gang mere under fermenteringen. Så rent praksis bliver varmere, processen bliver varmere hurtigere og i længere tid. Og da jeg smagte de to kakao, og troede jeg først, at nu skulle jeg ud og smage nuancer, og det her, det er nok tæt på hinanden. Og de to kakao smagte som nat og dag. Og jeg sidder faktisk inde på mit bord, har jeg det lavet til chokolade nu, og når man smager den ene chokolade op mod den anden chokolade, så tror man ikke, det er den samme udelukkende på grund af en enkelt lille variation i fermenteringsprocessen. Det er der heller ikke nogen, der har arbejdet med ud fra et smagsmæssigt perspektiv før.